Jamen, grunden til, at vi kommer på have og landskab, det er fordi, at vi ser det som en mulighed for at få det sidste nye. Få et indblik i, hvad folk laver og hvad der bliver produceret. Jeg startede med at komme på have og landskab som studerende, og det er egentlig sådan en tilbagevendende ting for mig og for flere af mine kolleger her på SLA. Jamen, jeg synes, at have og landskab står for, hvad skal man sige, det er jo et træf. Så det meget handler om for os, det er at komme ud og møde alle dem, som har faglighed inden for det, vi laver. Men som alligevel er en anden tilgang og en anden vinkel end den, hvad skal man sige, vi lige arbejder med. Fordi meget er jo tværfaglig. Noget, der skal udvikles tværfagligt, og der er det sådan set en god mulighed for at gå rundt og spørge interesseret, både på leverandørsiden, på vidensinstitutionerne er der, entreprenørerne er der, kollegerne er der, og både dem, der er bygherrer og dem, der er rådgiver. Så på den måde så er det bare et vindue til at kunne blive rigtig meget klogere, og sådan set også spørge ind til, man er jo fyldt op af det projekt, man nu sidder med, eller de projekter, man sidder med. Tit så er vi forberedte, når vi kommer, så vi går sådan set rundt og spørger meget målrettet ind til det, vi sidder og arbejder med. Så det er sådan set rigtig fint, fordi du kan også du kan jo spørge flere steder og få en mere nuanceret forståelse for særlige løsninger. Eksempelvis så har vi også en del produktudvikling, altså det her med at se, hvor kunne markedet bevæge sig hen, og hvad er der behov for. Og der har vi meget brug for at finde gode samarbejdspartner. Altså dels i forhold til at kunne udvikle sammen, men sådan set også i forhold til at have nogle rigtig gode livliner, man kan ringe til. Altså jeg har selv en håndfuld, som sådan set er de samme folk, jeg ringer til, for at få kvalificeret nogle løsninger. Vi gør det jo selvfølgelig også internt på tegnstuen, men især i forhold til det her med at tænke især naturbaseret design som en tværfaglig disciplin, så har man behov for at have et godt netværk og kunne ringe op og diskutere forskelligt. Og det, der udmærker sig ved, hvem det er ofte dem, som, hvad skal man sige, inden for sit eget felt har en stærk faglighed, og det er jo typisk sådan nogen, der kommer de her steder.